Styrmanden har jo set dig ikke. Hvad fanden lavede du nede agter? Hvad lavede du så? Ikke noget. Ikke noget. Hun var jo dernede, ikke? Var hun ikke? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Du ved godt, hvad vi gør med sådan nogen som dig, ikke? Slip. Giv nu slip. Giv bare slip på ham, Bås. Han løber ingen vej. Giv ham noget at ryge på. Jeg har sgu ikke nogen. Vi bliver nødt til at finde ud af det her. Ikke? Ikke? Jo. Folk kan jo ikke bare rende rundt og myrde en anden, vel? Hvad er det, der står? Du må ikke ihjelslå. Kender du det? Jeg har ikke slået nogen ihjel. Du skal bare fortælle os, hvordan det hele er sket. Ellers har vi ikke nogen chance for at hjælpe dig, vel? Tag det roligt. Tag dig bare god tid. Der er ingen, der ved noget om det, vel? Vi er de eneste, der ved noget. Men vi bliver nødt til at melde det. Vi er i fremmed havn. Vi kan ikke sejle videre med et lige vel. Det forstår du godt. Det var mig, der fandt det. Det er lige meget, hvem der fandt det. Rent svineri. Hun lå bare der og blødte af. Ja, ja. Fan, har aldrig set noget lignende. Han har bare slået hende med en stang. Ja, ja. Du tager det meget roligt, hva'? Jeg tager det sgu ikke roligt. Men hvorfor han... Fan har fået ham til at gøre den slags. Tag nu og hold kæft. Jeg synes bare... Hold kæft! Er der nogen? Nej. Der er sgu ikke nogen. Der kommer aldrig nogen her. Skal vi ikke finde et andet sted? Der er sgu ikke andre steder. Nu rykker du frem med noget, vi skal bruge, du. Sådan noget må bare ikke ske, vel? Hvis rederiet finder ud af det, så fanden løs. Forstår du det? Nu fortæller du os bare stille og roligt, hvordan det hele er gået til. Så finder vi på en eller anden historie, så prøver vi at redde tråden ud. Er du med? Vi siger, at du har mødt hende på land. Så er der gået galt. Og så har du slæbt hende herhen. Det var et slags selvforsvar. Hun trak en kniv. Du blev bange, og så gik det galt. Hvis vi holder fast på det, så slipper du med mindre. Og de har ingen vidner. De kan ikke finde ud af det alligevel. Er du med? Det var jo ikke mig, for fanden. Du lå jo og pulede hende, ikke? Du pulede hende, ikke? Gjorde du ikke? Jo. Og hvad så? Så ikke noget. Ingenting. Du skal kraftedme ikke. Thank you.
Jeg har ham her! Hvad er det nedenunder? Kom så, dreng. Bliver her. Forstår du? Først tænkte jeg på, at vi bare kunne smide det ud. Der er sikkert ikke nogen, der vil savne hende alligevel. Vel? Der ligger så mange ting i havnen. Et gammelt bilvrag. Skeletter. Og grå døde fisk. En gang imellem står der bare et par sko på en mole. Ikke? Det ligner en hel kirkegård. Hun var jo bare en luder. Den slags kender risikoen. Der kan altid ske et eller andet på et skib. Og jeg advarer dig, ikke? Dengang hun kom på i Casablanca, sagde jeg til dig, at du skulle holde dig fra hende. Jeg sagde, at det ville gå galt. Gjorde jeg ikke? Jo. Jeg behøver sgu ikke at forklare ham en skid. Hold kæft.
Han bliver dum i hovedet derude. Han har bare lyst til at blive derude hele tiden. Bare gå ud for dækket. Stå i solen. Bliv varm. Han har lyst til at slå nogen ihjel. Eller at elske nogen. Så kommer man i havn. Man aner ikke, hvem man er. Man går bare rundt i en uniform. De kunne ikke smide hende i havnen, vel? Man har hørt om lige, der dukker op igen. Vi skal ikke have nogen officiel undersøgelse, vel? Vi skal ikke ligge og rådne op her i flere måneder. Forstår du? Han forstår ikke en skid. Nu holder du bare din kæft. Hvor fanden skal du hakke sådan på mig? Jeg prøver at finde ud af det her. Så lukker du bare munden. Forstår du? Okay. Hvis det skal være på den måde. Det er på den måde. Hvad lavede I? Ikke noget. Noget må I have lavet. Vi var sammen. Hvordan? Familien. Hvordan var I sammen? Jeg kunne så godt lide hende. Du kunne ikke styre dig, vel? Det var så dejligt. En rigtig lille hoppe. Men det var ikke på den måde. Hvordan var det egentlig? Hun var sød. Jeg kunne ikke forstå, hvad hun sagde. Du løb efter hende hele tiden, ikke? Så glemte du det hele. Din chance. Du glemte os andre, ikke? Jeg kunne bare godt lide hende. Hun sagde darling hele tiden. Hun sagde darling hele tiden? Jamen, det var jo godt. Godt? Men så kaldte hun ikke mere, vel? Hun blev træt af dig. Nej, sådan var det ikke. Hun blev træt af at sige darling hele tiden. Nej. Og da vi så kom i havn, så ville hun væk. Hun ville bare gå fra dig, ikke? Men du kender ikke kvinder, vel? Du ved ikke, hvordan de er. Og så trak du hende ned efter, for nu skulle hun have pik. Nu skal du vise hende. Nej. Nu skal du vise hende, hvad du kunne. Det passer ikke. Men så gad hun ikke. Hun ville bare ud. Og så spyttede hun dig i ansigtet. Og så grinede hun af dig. Og så blev du helt desperat. Og så glemte du det hele. Du glemte alle os andre. Du glemte, hvordan jeg har taget mig af dig. Du glemte mig. Dig? Du ved jo godt, hvad jeg mener. Ikke? Vi var jo gode venner. Var vi ikke? Jeg havde ikke gjort noget. Jeg ved ikke, hvem det var. Vi gik bare lidt andre, så var vi sammen, for fanden. Jeg var sammen med hende. Jeg ved ikke noget, jeg kan ikke bare lade mig være. Styrmanden så dig. Jeg ved ikke, hvad styrmanden eller nogen har set. Jeg ved bare, at han har været efter mig hele tiden. Det passer jo ikke. Jeg var sammen med hende, ikke? Og så gik jeg ud på dækket og ned ad lejderen. Og da jeg så kom tilbage, så kom styrmanden hen og hævde fat i mig og sagde, at jeg skulle gå ind på mit lukker her og holde kæft. Det er løgn. Det var det, du sagde. Du kom ikke ned ad lejderen. Og jeg sagde ikke noget om at holde kæft. Hvordan var det så, styrmand? Jeg behøver ikke at stå nogen til regnskab her, vel? Det er ikke mig, der har slået nogen ihjel. Hvorfor siger du det? Hvorfor holder du ikke bare din kæft? Jeg er træt af at holde min kæft. Jeg har jo forklaret dig det hele, ikke? Så gør det en gang til. Vi skal have klaret det her. Nu. Det tager den tid, det tager. Der er ikke så meget at fortælle, vel? Jeg har lagt mærke til drengen nogen tid. Og har set, hvad der er under opsejling.
broen. Og ved at tjekke nogle ting. Så ser drengen komme ud nede efter. Han går lidt frem og tilbage på dækket og forsvinder sig. Jeg undrer mig over det. Og gør tingene færdige og går så selv det ned. På vejen derned, der møder jeg dig løbende hen imod mig, helt hvid i ansigtet. Du fortæller mig, at du har fundet hende på dørken. Ja, du ved jo bedst selv, hvordan det hænger sammen, ikke? Jeg beder dig om at pakke livet ind og få så fat i drengen. Her står vi så. Mere er der ikke sige om det. Det er mig, der er officeren. Det er mit sysmang, det her. Vi skal ikke have noget ballade på skibet, vel? Det er fanden så meget, du tænker på det skib. Naturligvis. De siger, du drikker på broen. Hvem siger det? Nå, det siger de bare. Folk snakker jo, ikke? Vi drikker jo alle sammen. Det er bare til at tænke på. Måske skulle vi finde en anden løsning på det hele. Det er smukt udenfor. Himlen er koralblå. Vi kunne droppe det hele. Lad livet ligge på benene på nakken. Vi tager præsending med. Ingen ved det. Ingen behøver at vide noget om det, vel? De siger, du er bøskal. Nå, siger de det? Det rager jo ikke mig. Nej. Jeg kom bare til at tænke på det. Du kom bare til at tænke på det. Og så tænkte jeg, det er da mærkeligt, som han står der og rager på den dreng. Som om den dreng var en lille påskekylling, man bare kan spise. Nå, tænkte du virkelig det? Og så tænkte jeg, hvad fanden så gode venner de er blevet. Fanden så travlt den styrmand har med sin lille påskekylling. Med at holde øje med mig altid. Jamen, det var fint tænkt. Og så tænkte jeg... Hvor kan vi ikke blive fri for dit lort? Så tænkte jeg... Jo fanden så tom i hovedet den styrmand er. At han helt har glemt, at det var ham, der sendte mig ned agter for at finde damen der. Jeg vidste ikke, der lå noget lige. Jeg vidste ikke noget. Hvor skulle jeg vide det fra? Det skulle gå så helvedes hurtigt, ikke? Der var ingen, der skulle vide noget, vel? Åh, hold op med det der. Du var lige ved at tage røven på mig. Han hjælper dig ikke. Ja. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg sagde jo til dig, at du skulle lade hende være. Ja. Du gjorde det med vilje. Du var fuldstændig ligeglad med mig. Ligeglad. Højere. Du var hele tiden i vejen, ikke? Han ville overhovedet ikke tale med mig mere. Hvad fanden skulle han også tale med dig om? Jeg elsker ham. Forstår du det, dit grødhoved? Jeg så, da han kom ud. Så gik jeg ind til og sagde, at hun skulle forsvinde. Hun grinede bare.
Hun stod bare og grinede. Så fandt jeg et eller andet. Jeg tog en jernstang og slog hende. Hun døde med det samme. Bare på grund af ham der? Ja. Har du haft noget med styrmanden? Bliver, kan du ikke lade ham være? Han kan godt lide det. Når en sådan rigtig kan få lov til at slå. Mere, mere. Når man går og sover hele dagen, så er kærligheden langt væk, ikke? Mere. Så føler man slet ikke noget. Vel, mere. Men du har også båret rundt på et lig. Hvad for noget? Du er også skyldig. Forstår du det? Det gør så ondt. Det gør så...